Hej igen, og tak til Geo og Hanna og familie og Vafler for den fine svarvideo, de sendte til mig. I dag skal vi først se lidt på udsigten, og så skal vi en tur rundt i byen, for der er mange ting, vi skal nå. Vi skal nå hen og spise, for i dag der har Line fri, så hun kan komme med og spise middagsmad. Så skal vi til skrædderen, vi skal hen og kigge lidt på hunde. Og så skal vi også have lidt aftensmad over på Omelette-centret. Ja, her har vi udsigten fra 4. sal, hvor vi bor. Herude på balkonen tørrer vi tøj. Og herudfra kan vi også se jetjager, som letter fra lufthavnen her nord for byen. Det er F-14, ligesom de bruger i Top Gun. Ja, nu er vi gået udenfor. Fordi så kan vi se Markedsgaden, som vi hver dag er ude og gå på. Enten for at komme ned til centrum, eller for at komme ud og få noget at spise. Herinde til venstre ligger den butik, hvor vi hver dag køber vand og mødes af en smilende kioskejer. Men nu er vi på vej ned for at få noget middagsmad. Vi sætter lige tempoet lidt op. Her på begge sider er der butikker, der sælger både kjoler, som I kan se, og forskellige håndlavede stof med tryk eller vævet. Der er forskellige boder, hvor der er mad, eller man kan købe chai. Og herinde bagved, der ligger Shivam Dining Hall, hvor jeg plejer at spise min middagsmad. Line er med for første gang. Ja, så er vi inde at spise. Og her i Indien, der spiser man næsten alting med fingrene. Så her har vi fået lidt forskellige sovs, og så spiser vi det med vores brød. Det kan I eventuelt prøve derhjemme, når I får, så kan I få pandekager og kødsovs eller noget andet. Så kan I prøve at spise ligesom inderne. Og de bruger kun højre hånd, for den anden hånd bruger de, når de er på toilettet. Nå, god appetit! Vi skal også hen forbi barberen. Han fortæller historier om alle de postkort og de billeder, han har fået. På vej til skrædderen for at hente den første skræddersyde skjorte, jeg skal have i hele mit liv. Line er med. Skrædderens butik er meget lille, som I kan se her. Nå, hvordan ser skjorten så ud, sidder I sikkert og tænker. Ja, så sådan her ser den så ud. Og så tænker I måske, at den har I set før. Men det er fordi videoen hopper lidt frem og tilbage. Nå ja, men lad os først se lidt på hunden, og så tage ud og spise aftensmad. I mange gader går hundene rundt, eller også så ligger de som her og slapper af i solen, for der er ved at være meget varmt. Faktisk er der 35 grader, og det bliver endnu varmere. Nå, lad os få noget at spise. Hvad skal vi have, Line? Det kommer an på, at hun forstod menukortet, men en eller anden form for omelet og noget med æg, hvad fanden. Og omeletter laver de lige herovre i køkkenet. Smager det godt? Ja, det gør det faktisk.